Hej 7. På tirsdag der skal vi have fysik, kemi i alle 4 timer, og det skal vi, fordi at I blev snydt i sidste uge, da vi lige pludselig ændrede planerne. På tirsdag skal vi lave masser af forsøg, og de handler alle sammen om noget med elektrisk ladning og statisk elektricitet. De forsøg vi laver, de skal filmes og lægges op på bloggen. Når I laver de her videoer, så er det vigtigt, at inden I gennemfører forsøget, så skal I gætte på, hvad der sker. Og det skal også med i videoen. Og så skal I lave forsøget. Og så til sidst, så skal I forsøge at forklare det, I har set i forsøget, ud fra den teori, I kender. Når I forklarer, så er det, hvis I skal gøre det så godt som muligt, så skal I bruge de begreber, de bruger i bogen. Altså I skal bruge de rigtige begreber i jeres forklaringer. Altså jeg kommer til at lave grupper til på tirsdag, og det er ikke sikkert, at alle grupper når at lave alle forsøg, eller i hvert fald ikke, at de når at lave video til alle forsøg. Og så er det også meningen, at vi i løbet af de 4 timer, der skal vi nå at lave de 2 opgaver, som vi ikke nåede at lave i sidste uge. Dem lægger jeg også en forklaring op til. Lektien bliver at læse de sidste 2 afsnit af Circus Electricus, altså man skal nu have læst alle afsnit. Og så skal I se de videoer. Jeg er i gang med at lægge dem op, men det tager lidt tid. Men de skulle gerne komme ud i løbet af i aften. Og der skal I altså se dem alle sammen. Både alle de videoer, der er forsøgende, men også de 2 vejledninger, jeg laver til de 2 opgaver, som vi skal lave. Det er vist det hele. God arbejdslyst. Hej. I det her forsøg, der skal I bruge en ballon og noget gravhundsmel og et skind eller jeres hår. Det vil egentlig, I skal tage cirka en teskefuld gravhundsmel og drysse ud på et stykke papir på bordet. Så skal I lade ballonen op, enten ved at gnide den med håret eller at gnide den med et skind. Og så skal I holde, her hvor I har drysset gravhundsmel ud, der skal I holde ballonen henover. Og så skal I se, hvad der sker. Og I skal selvfølgelig prøve på at give en forklaring på, hvad der sker. God arbejdslyst. Vores projekt det går ud på, at vi skal finde ud af, hvad der sker, når vi har opladet en ballon via skind. Og hvad der så sker, når vi holder ballonens elektricitet ud over noget gravhundsmel. Det vi tror, der sker, det er, at når det er, at vi har gnidet ballonen på noget skind, så når det kommer over gravhundsmelet, så bliver det løftet op. Og nu har vi så prøvet det, og det er rigtigt det, vi sagde. Når man glider ballonen på skindet, så vil man blive ved og blive ved og ved. Og så mens man gør det, så vil der komme nogle små elektroner, som samler sig rundt om ballonen. Når man så prøver det, så virker